God aften, Tivoli. Ja, hej med jer. Jeg gider ikke følge med i sport mere i det her åndssvage land, specielt når vi spiller landskamp. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, vi har gang i. Det er det tit, når vi møder Sverige, og så er det lige meget, om det er fodbold, eller håndbold, eller skak, eller dart, eller hvad fanden det er. Hver gang vi møder Sverige i sport, så er der lige nogle tilskuere, der har taget et banner med, hvor der står, vi tager skårene tilbage! Det er ikke det, vi spiller om, vil jeg bare lige. Fantastisk VM. Frankrig vandt guld. Danmark fik næsten skåne tilbage. Ingen ved, hvordan den aftale kom i hus. Det er jo bare en usmagelig joke, og det er jo kun fordi vi i Danmark, vi er sådan en lille uskyldig land, vi kan slippe afsted med at lave sådan en invasionsjoke. Det er jo ikke sjovt. Det ville ikke være det samme, hvis Tyskland skulle spille mod Polen. Og tyskerne var med op med et banner, hvor der står, hvad så Polen? Skal vi spille om gasregningen? Pff, nej. Nej. Ah, det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Tyskland, din frække fyr. Så havde jeg en kæreste en gang, der kom hjem en aften og sagde, Martin, du skal få mig til at føle mig, som om jeg er den eneste pige i verden. Så jeg inviterede nogle venner over, og så voldtog vi hende. Nej. Nej, vi gjorde ej. Vi killede hende bare. Lige fissen. Hvad hedder det? Jamen, jeg har bare sådan en holdning, når det gælder kvinder og sex, så findes der to typer. Der findes dem, der tænder på at blive kvalt, og så findes der dem, der dør af det. Sådan det. Nej. Jo. Så er jeg vokset op i en familie, hvor man opbevarer toiletpapir ved, at man har en rulle ude på badeværelset, og så har man resten af pakken i et skab ude i køkkenet. Jamen, jeg har spurgt flere gange, hvorfor har vi ikke vores toiletpapir der, hvor vi tit står og mangler det? Og jeg har fået det samme svar hver gang. Det er fordi, det er grimt, når det ligger ude på badeværelset. Det ser grimt ud. Kan vi blive enige om, det også ser ret grimt ud, når man løber med bar røv gennem stuen? Ja! Det er noget pjat. Så har jeg fået lavet nogle tatoveringer, og det har jeg fået lavet, fordi jeg synes, tatoveringer er flotte. Og så må man også bare erkende, det er der nogle mennesker, der ikke synes, og de har tit nogle lidt mærkelige holdninger til, hvorfor man ikke skal være tatoveret. For eksempel mine forældre. Da jeg havde fået lavet de første par stykker, så kom jeg hjem en weekend, så kigger min far på mig og siger, nå, Martin, hvad så om 10 år, når du bliver træt af dem, og bare gerne vil have dem fjernet? Jeg sagde, det argument holdt ikke dig fra at blive gift med mor, kan man sige. Jeg siger bare, det koster knaster at få fjernet sine tatoveringer. Det gør det også at få fjernet sin kone. Og jamen, jeg tror bare hellere, at jamen det, altså at blive skilt er forbundet med meget mere smerte og økonomisk svige, end det er at få fjernet tatovering. Det er jo ikke sådan, du kommer ned på laserklinikken og siger, goddag, doktormand, jeg vil gerne have fjernet det her sneakers-logo, jeg har fået lavet. Det er blevet lidt træt af. Hvad skal det koste? Halvdelen af, hvad ejer? Du er jo vanvittig. Og mine børn vil have en weekend. Stop, doktormand. Det dummeste, jeg har hørt, det dummeste argument, det er, når folk de kigger på en og siger, hvad så, Martin, når du bliver 80 år gammel, og din tatovering bare er herre grim og slasket, hva? Hvad gør du så? For når jeg bliver 80 år gammel, hvis mit største problem er, at min tatovering er grim og slasket. Så. Så har jeg vist holdt mig ganske udmærket, kan vi blive enige om det. Det er jo bare bagvendt logik. Der er jo ikke nogen herinde, der nogensinde har gået en tur og fået øje på sådan en gammel, tyk, sambøjet sømand og tænkt, hold da kæft, hvis han ikke lige havde sådan en udvisket sejlskib på underarmen, så skulle knæppet ham. Ah, lige på stedet. Han skulle lagt ham ned og taget ham lige i agterbord, du. Sådan, lige i jomfruhummeren. Nej. Jo. Hvad hedder det? Vi skal også lige tale om noget, som mange mennesker i hele verden interesserer sig ret meget for tiden. Vi skal lige tale om min tissemand. Og det er fordi, jeg er kommet ud for et uheld med den. Og jeg ved ikke, om alle er med på, at der sidder sådan en streng ned under forhuden, der lige kan plops, siger det. Ja, der var en, der kunne lyden blop. Det er jeg, kan den ikke. Det lyder præcis som, når man tager noget i vand. Det er rigtigt. Men den der streng, der sidder nede, jeg ved ikke, der er selvfølgelig nogle fyre, der sidder og tænker, øj, det er, når den sætter sig fast mellem tænderne. Fy for satan. Det er det. Øj, når den sætter sig fast mellem tænderne på sådan en stakkels hjemløs mand. Det er det værste. Nej, det er det værste. Det er forfærdeligt, fordi det der skete var, jeg havde sex en aften, og så sprang den her streng. Og der, så bliver man fanden fismesur. For det første, fordi der er blod et sted, der aldrig nogensinde skal være blod. Ikke ens eget i hvert fald. For det andet, så var det jo ikke sådan, jeg brugte den til noget, den ikke var beregnet til. Jeg havde ikke låst den fast til en cykel i fuld fart. Træk mig, far. Altså, kast den ind i en ventilator. Se, jeg kan lave propellen uden hænder. Det var helt legitimt, det jeg havde gang i, og jeg kunne forstå, hvis den der streng var der som sådan en sikkerhedsforanstaltning fra naturens side, sådan en børnesikring af en art, kunne man kalde det. Nå, hvis det lige var pikkens måde at have sådan en forsvar på, hvis den var i gang med noget, den ikke kunne lide. Hvis tidsmanden lige kunne se, hov, jeg er der på vej ind i røven på en lille gedekid. Bang! Så kunne den lige. Så stopper det ikke, gris.
Men nej, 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 nej. Det er ikke derfor, den er der. Den er der bare for skæg. Og så kan man, så kan man få en tid hos en kirurg for at få det her fikset, og det gjorde jeg. Og så kommer jeg op i venteværelset, og der går det op for mig, at man kan åbenbart blive lægesekretær umiddelbart efter gymnasiet. Det var jeg ikke klar over. Det var der lige en pige fra min årgang, der havde luret, og det var hyggeligt. Nej. Er det min journal, din frække fyr? Sagde jeg så, selvom hun var en pige. Det er lidt mærkeligt. Men hun lukkede mig stadigvæk ind til kirurgen, og så kommer jeg ind. Og det første, han siger, det er, ja, velkommen til. Du går bare hen og tager dine bukser af. Og det gør jeg så. Og i det, jeg har fået mine cowboybukser af, der kigger kirurgen og hans assistent på mig og udbryder i kor. Navra, nogle flotte underbukser! Dem bliver man rigtig nok i sommerhumør af. Dem bliver man rigtig nok i... Folk, der ser mig i undertøj, får normalt en vinterdepression. Men her er tale om to så nederen mennesker, de bare kigger på mine blege ben og tænker, we are going to Ibiza! Det bliver vildt, det her. Så står der sådan en radio inde i lokalet, som spiller beroligende musik, fordi man godt kan gå lidt i panik, når en fremmed mand klipper ind i pikken. I modsætning til, når det er en, man kender, så er det jo helt... Så er det bare stille og roligt. Men der står den her radio inde i lokalet, og det er ikke løgn det her. I det, jeg sætter mig op på Brixen, der starter den her radio med at spille Phil Collins med Against All Odds. Det er rigtigt. Det er the story of my life. Take a look at me now. Så klipper I bare. Det var ikke den bedste dag i mit liv, men det var også fordi assistenten, der var der, det var en kvindelig assistent, og det har jeg egentlig ikke noget imod, fordi hun er sikkert uddannet og professionel og har set sådan noget før. Men hun var der bare uden grund, tænkte jeg. Hun lavede ikke noget praktisk. Det eneste, hun havde én funktion, det var, hun sad og holdt en lille loop. Det er rigtigt. Det er en del af proceduren. Det er stadig lidt irriterende, at der sidder en fremmed dame sådan her. Kan du se den nu? Ej, det kan jeg godt se. Den bliver der aldrig tissemand igen, den der. For satan, vi skal have fat i Flemming med de tynde fingre eller andet, fordi det... Ej, prøv at se, hvis man holder den op mod solen, så brænder hans kønshår. Det er ligesom at være spider igen. Nej. Jo. Det er ikke første gang, det er sket, det med den streng der. Det er sket en gang før, men det var min egen skyld. Det var det sgu. Jeg sad og så noget porno på nettet, og så fik jeg et chok. Og der skal man lige... Ej, der skal man lige huske, hvad det er, man har i hænderne, vil jeg lige sige. Jamen, det der skete var, jeg sad og så noget stille og roligt analfisting, og så lige pludselig... Hvad? Det var en dværg og en grænvoksen mand. Der var ikke noget. Og det var dværgen, der havde hånden op. Det var ikke en anden vej. Så det var sådan en lille kødhandske. Det kilder, slip. Nej. Det var ikke selve anal fisting-akten, jeg fik et chok over. Det var sådan set meget normalt. Men det, der skete, det var, at der kom en pop-up-reklame midt i den her naturfilm, som... Jamen, det var en reklame for noget, jeg ikke troede eksisterede, og det chokerede mig helt ind i sjælen, fordi det er meget stort i Asien, men det findes ikke i Danmark, så jeg har selv valgt at give det et navn. Nu hedder det computerfissen, fordi det er det, det er. Og hvis der sidder nogen og tænker, sådan en kunne jeg da godt tænke mig at få fingrene i, så kan jeg lige forklare, hvad det er, helt præcis det koncept går ud på. Det er sådan et stykke plastik, der er formet som et trusindlæg. Så er der lige et hul til tissemanden, og et USB-stik til computeren. Så kan man ellers bare gå i gang med at bolle sin PC, hvis det er. Det er det, man har lyst til. Jeg ved ikke, hvordan man opdager, man tænder på elektronik i første omgang. Det er jo ikke... Stefan, kan jeg lige låne din Xbox? Jeg skal se. Nej, jeg skal ikke spille med. Jeg skal bare være alene 10 minutter. Så vil det være ret. Du må ikke lære din krop, at det er i orden at tænde på elektronik. Det er jo virkelig forkert. Du ender bare med at være ham den klamme, der står i en cotton coat nede i fone og siger... Jeg skal lige spørge om noget. Det der HDMI, står det for hårdt dild, der må indføres? Nej. Nej, så skal jeg ikke have noget. Så skal jeg ikke have noget. Det er for sindssygt, mand. Nettet er så fyldt med sindssygt ting. Er der nogen, der har prøvet at date på nettet nogensinde? Prøv lige at klap, hvis man har netdatet. Ja, yeah. Hvad hedder dig i den røde trøje? Sofie. Var der held i sprøjten? Eller sprækken, som man siger. Det skal være det rigtige farvetryk. Nu skal I ikke... Gik det godt med det? Nej, nej, nej. Jeg er ensom. Jeg er så ensom. Og min fisse er næsten groet sammen. Nej! Men grunden til at spørge det, er, fordi jeg faldt over en artikel for noget tid siden på Jyllandspostens hjemmeside, der hedder Guiden til mænd, der ikke kan finde ud af at score på internettet. Og jeg klikkede lidt på den, fordi jeg regnede med, at der bare stod råd nummer 1. Skyd dig selv i hovedet. Bare... Nej. Jeg kan godt forstå, at man ikke kan finde ud af at score i virkeligheden. Det er der sgu ikke nogen af os, der kan finde ud af. Fordi det er sådan noget med, at man altid er blevet lidt for fuld, og så står man op i baren og får øje på en pæn pige, og så skal man sige noget spontant, der skal være klog, så hun tror, man er læge. Og det kan man ikke. Man kan ikke sige noget spontant i virkeligheden. Det kan du aldrig. Hele fordelen ved at score på nettet, det er, at du kan sidde længe og tænke over, hvad det er, du gerne vil skrive, før du skriver det. Så kan du ikke nytte noget, du holder fast i. Du skal være ham der kaptajn spontan, der bare skriver det først, der falder ind. Min kønshår lugter honning! Ah, nu skulle jeg have haft 10 sekunder mere, måske.
Det kunne den godt have brugt. Og det kan godt være, det lyder, som om jeg er 80 år gammel, men man kan jo ikke vide, hvem det er, man snakker med på nettet nogensinde. Det kan du aldrig vide. Det kan godt være, du får en mail fra en pige, hvor der står, hej Martin, du ser sød ud. Skal vi tage i biografen sammen og drikke en øl? Og man tænker, hun lyder da meget klog. Men man kan ikke... Ja, hun kan stave. Hold nu kæft. Man kan jo ikke vide, om hun har været 7 timer om at skrive den mail. Det aner du ikke. Det kan have taget et år for hende. Det første udkast kan bare have været sådan noget, jo, dealersmed. Hvad siger du til klamydia, hvis jeg giver op? Nej. Ej, Malene, det er sgu ikke godt, det der. Det skal vi lige. Den prøver vi lige igen. Prøv lige. Nu skal den sidde der. Rosa, røde, viola og blå. Jeg har en okay personlighed, men jeg har taget lidt på. Nej. Og den går vi med. Den er god. Den er fin. Den er knasfin, Malene. Det er bedre end min fisse lugter af kat. Nej. Men det er det, der er hemmeligheden ved netdating. Det er lige meget, hvad fanden kvinder skriver, og så går det altid godt, undtagen lige i det her tilfælde, vi havde her i aften. Men det der, jeg ved ikke, det er lige meget, hvad fanden kvinder gør, så er det altid dem, der ender med at have bukserne på i et forhold også. Det er altid kvinder, der finder ud af, hvornår man er nået til det der punkt i forholdet, hvor man skal have sådan en kærestefoto, hvor man står arm i arm ude foran Knuttenborg og holder en lille laks eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad fanden. Jeg ved ikke, hvad det er med kvinder og billeder. Det er også kun piger, jeg kender, der har billeder af deres kærester i punkten. Hvad bruger I dem til? Er det fordi I glemmer, hvordan vi ser ud nogle gange? Det er så dumt, mand. Tag I dem med i byen og sidder og bytter dem? Er det det? Er det jeres bilspil? Min kæreste plus 5 i hænge hylder op. Ej, den kan jeg godt stikke. Min, han kan brække sig over en hel sofa. Det er jo jeres Pokémon et eller andet sted. Det er det jo. I behandler os også som Pokémons. Hvis en pige siger noget upassende i byen, så tager hun den aldrig selv. Det er altid sådan noget, fuck, jeg vil have for tæv. Martin, jeg vælger dig! Og Lars! Jeg ved ikke, hvem Lars er. Men han er også en Pokémon, åbenbart. Er der nogen herinde, der har været på Roskilde Festival i år? Prøv lige at klap, hvis man er på Roskilde. Yay! Ikke så mange. Fedt. Jeg var på Roskilde, og det var en fornøjelse. Jeg tror, det fedeste ved min festival sidste år, det var, at de havde stillet kusomaten op. Jeg ved ikke, om alle er med på, hvad kusomaten er, så kan jeg lige forklare det. Det er sådan en fotobås, man kan gå ind i. Og så kan man tage nogle billeder af sin kønsdele, og så kan man hænge de her billeder op på en opslagstavle ude foran, så fremmede mennesker kan gå forbi og tænke, ad. Føj for en lørdag. Og jeg stod og kiggede på den her opslagstavle, og det går op for mig, det er jo bare en tidslinje over kvindens kønsorganer. Det er jo sindssygt, mand. Jeg er 21 år gammel, jeg anede ikke, de kunne skifte farve på den måde. Det er imponerende. De starter så fin og lyserød, og så ligner det bare en bålplads til sidst. Det er jo ikke i orden. Det er jo en kødkameleon af en anden verden, vi render rundt med. Prøv at se, den ligner en dadel. Man står der og kigger på sådan et billede af sådan et sort hul, omgivet af sådan noget gråt gardin, bløde, og tænker, wow. Hvis jeg havde fået en bajer mere, kunne du bilde mig ind, det var et billede af fordelingshatten fra Harry Potter. Det er lidt klamt. Også lidt spændende, synes jeg. Prøv at forestille dig, man stikker pikken op i sådan en, så får den øjne og råber, Gryffindor! Jeg har været fornøjet til at have en fantastisk aften.